Vi vil se lidt på tarmlumen. Det vi ser her, det er tyndtarmen, og der skal vi se, hvordan peptider og aminosyre, de bliver henholdsvis spaldet og så optaget. Herinde, der har vi selve lumen, altså selve det indre af tarmen. Her har vi de epitelcellerne, altså tarmcellerne med deres billige tarmtotter her. Det er så en celle af vores celler, og her har vi så kapillærer og lymfevæsken. Godt, vi prøver at se på det. Vi har jo proteiner. Dem har vi her. Proteiner, det består jo af en 3D mange aminosyre. På det her tidspunkt, der er de faktisk hakket nogenlunde i stykker. Pepsin, de vil hakke proteinerne om til peptider, altså nogle kortere kæder af aminosyre. Og det er dem, vi ser her, nogle kortere kæder. De bliver så udsat for peptidase, som så hakker dem endnu mere stykker, og så er vi over i sådan noget her som enkelte aminosyre, og kortere aminosyre, her har vi en på 4 styks. Så med det sidste arbejde, bliver faktisk gjort færdigt, noget af det bliver faktisk først gjort færdigt herinde. Og det skal vi prøve at se på. Grunden til, at de ikke bliver lige store, det er jo, at de bestemte steder blandt de 20 aminosyre, der bliver skåret. Så derfor har vi en enkelt aminosyre, nogle der er lidt længere end lidt kortere. Godt. På grund af ældning, så får de kontakt, de her peptider, kontakt, og der rammer de et enzym, som sidder på overfladen. Altså ikke noget, der kommer fra bugspytkirtlen, ligesom vi er vant til, men sidder på overfladen. Og det, der sker, det rammer de her membranbundne peptidspaltende enzym, som det så fint hedder. Og hver gang den gør det, så I ser, så bliver den en. Den fortsætter rundt her, der, og så bliver den 4, rammer igen, bliver den 3. Og det vi kan se her, det er, at den fortsætter så ind igennem her. Der har vi den 3 der, tripeptid, 3 aminosyre sat sammen. Den bliver simpelthen optaget af en kanal. Det gør den jo ikke uden videre. Den kommer ind ved hjælp af det, der hedder faciliteret transport, og her bruger den H+. Ellers ser vi, at det er Na+, vi bruger, men det er H+. Cellen pumper simpelthen H+, ud af cellen. Det vil sige, at vi har en gradient, så der er flere H+'er her end her. Derfor vil de meget, meget gerne ind den her vej. Det må de også gerne, hvis de tager en ven med, og den ven, det er det her tripeptid her. Så hvis den sætter sig fast på protein, og den sætter sig fast, så er det ligesom en svingdør, og så bliver det lidt igen. Det er altså måden, de gør på. Senere, når det kun er én aminosyre, så er det natrium, der sker faciliteret transport. Nå, den vender vi tilbage til. Det her tripeptid bliver spaldet, det kommer herind. Senere bliver det så spaldet videre, og så bliver det, kommer det herud. Vi faciliterer diffusion igen. Der bruger man natrium. Det der så sker, det er, at den fortsætter, så bliver det dipeptid, og dipeptid kan også komme igennem. Og der er det igen H+, der får den ind. Men når det er monoxid, så har rammer endnu et enzym og bliver monoxid, så er det natrium, den bliver transporteret ind ved. Vi kan se hernede, at da H+, når den skal pumpes ud af cellen, så sker det her. Og natrium, den bliver pumpet ind. Så igen er det faktisk natrium, der får H+ ud. Det er bare lige den måde, vi får lavet spændingsforskellen. Så vi har altså en masse H+ herude, og vi har faktisk også en masse natrium herude. I hvert fald en højere koncentration, end der er her indenfor. Derfor vil det meget gerne ind i cellen, men det må kun, hvis de får en ven med. Så ordentligt set, tripeptider, dipeptider, de kommer ind ved hjælp af H+, og mono, altså det siger aminosyrene, her, de kommer ind ved hjælp af natrium. Det samme sker her. Godt. Herinde bliver de ved hjælp af enzym står der her, så bliver de, og der bliver de omdannet og smidt ud af cellen ved hjælp af nogle andre membranproteiner, som bliver lukket ud her. Og det sker hele vejen hen. Her skal der selvfølgelig ikke ske det helt store. Her skal det nedbrydes. Den sidste nedbrydning, den sker altså inde i selve cellen. Det vi kan se her, det er et protein, som er aktiv transport. I kan se her, pumper den aktiv natrium ud, og den pumper kaliumioner ind. Det er natrium kalium pumper, som også er ved nervesystemet. Den proces koster energi, fordi der er meget natrium udenfor.
som vi snakkede om. Vi har jo også meget kalium indenfor. Det vil sige, at det går mod gradienten, altså fra lav til høj koncentration. Derfor omdanner man noget ATP til noget ADP plus P. Vi ser det samme her. Der sidder flere af sådan nogle proteiner på overfladen. Men det er for at spænde buen, så vi har noget, vi kan lave faciliteret transport med her, her, her. Og så søger de her, når de skal videre ud i lymfekarrene og i blodkarrene. Altså i kapillærerne, som det er herude. Fedt, det ryger i lymfekarrene, og proteiner og kulhydrat, det ryger i blodkapillærerne. Vi kan ikke sætte dem her på, men det er kapillærerne, det ryger ud i. Det var, hvordan polypeptider, de tripeptider, de bliver optaget i tarmen. Og det er fra fysiologibogen, figur 176.